Dortes Univers. Hver tirsdag kl. 19.30, så er Dortes Univers live på YouTube. Og efterfølgende så kommer det ud på Facebook, og det kommer ud som podcast. Og hvad er det så, der foregår der live? Jamen det er forskellige emner, temaer, som jeg tager op, som jeg synes handler om noget om vidensdeling. Jeg går meget op i viden, og jeg vil gerne dele viden, og jeg vil gerne bede om at få viden. Og derfor jeg er sådan et nysgerrigt menneske, og jeg håber, der er rigtig mange af jer, der også er nysgerrige. På tirsdag, den 11. februar kl. 19.30, der er jeg så heldig, at jeg har Gitte Sofia Stiggaard med live. Og Gitte, hun vil selv fortælle lidt om sig selv og sit eget liv, og hun har arbejder med et koncept, der hedder fra sammenbrud til gennembrud. Og det er rigtig, rigtig interessant. Jeg kommer selv med en case, som jeg bragte til Sofia, eller som jeg bad Sofia om at få nogle input til at løse, og det gjorde jeg, fordi Sofia arbejder i Akacia-arkivet, og det synes jeg er super, super spændende måde at kigge ind i vores DNA på, vores sjæl, vores office-pakke. Så hvis du også er nysgerrig på livet og på den viden, der ligger måske lige foran fødderne på os, så se med på tirsdag den 11. februar kl. 19.30 fra sammenbrud til gennembrud sammen med Gitte Sofia Stiggaard. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget selv. Så håber vi ses. Wasn't meant to be when I met Marie, sweet Marie. It wasn't meant to be, now I see. Yeah, try to understand